Jeg oplever eksamensperioden som sådan en lidt konstant trumrum, lidt stress. Jeg kan ikke helt finde mig selv på samme måde, som jeg måske kan i løbet af året. Jeg har konstant tankerne på bøgerne. Jeg håndterer min eksamensstress ved at planlægge mig ud af det. Enten så laver jeg en oversigt med datoerne, eller så sidder jeg med en kalender. Jeg prøver også vidt muligt at lægge et schema, der hedder 8-16-18 stykker, og så holde fri derefter. Og så derudover så bruger jeg ting som at komme ud og få noget frisk luft og komme lidt væk fra bøgerne. I forhold til eksamen er det også rigtig vigtigt med en god gruppe. Gruppen kan helt sikkert hjælpe i forhold til stress med at give noget mere ro på. Hvis der er noget, man sidder og stresser over, og man ikke kan forstå den her lille del, så kan de prøve at forklare det på en anden måde end det, der har været skrevet ned. Og det hjælper helt sikkert. For at undgå stress, vil jeg sige, at husk at få dig selv med, og husk på, at det ikke er gymnasiet. Du skal ikke have topkarakter i det hele, og alle karakterer skal ikke bruges fremadrettet. Du skal bestå det hele, men det hele skal ikke med, og det skal ikke tælle. Så find de områder, du er god til, og så de andre, få dem med også.